Når man lever det søde griseliv, er der mudder på næsen, krølle på halen og masser af venner at hænge ud med. Jeg synes, de har et naturligt liv, hvor de kan udfolde deres naturlige adfærd. De kan gå rod i jorden, de kan løbe en tur, de kan gå rundt og sige hej til de andre gris, og det gør de meget. Og vi, som går og passer dem, vi nyder jo meget at gå og kigge på grisene. Det kan godt være, at vi som de har nogle lidt lange dage, men for, altså, det er jo simpelthen så fedt at komme op og se grisene sige øf og futte rundt på marken og gå ud og rode ud i hegnet og løbe over og besøge naboen. Det synes vi jo, at altså, så har vi det godt ned i maven, og det synes vi, det må være et godt griseliv. I mere end 20 år har der stået økolog på Hans-Erik Jørgensens landmandsvisitkort. 300 søer og et væld af unger løber omkring på hans marker. Altså, gris kan godt lide at være sammen, ligesom os andre. For eksempel så har vi en flok, der står dernede. De er lige løbet ned til hegnen, for de skal lige have undersøgt et eller andet ude i hegnen. Og så er det ligesom, om de går og snakker lidt med hinanden. Og hvad har du fundet? Nej, nu har jeg altså fundet det her. Hvad har du nu fundet? Den fold, vi lige går forbi her, det er det, som vi i fagsproget kalder for en farmark. En mark, hvor søerne de farer, altså føder, får deres grise. De går i deres egen fold, i deres egen hytte. Og så ligger de med deres grise, indtil de har en god størrelse, altså indtil de er cirka 7 uger. Hans-Erik Jørgensens gård er en af de 11 økologiske svinegårde, der 31. maj inviteres indenfor i den økologiske griseverden til safari. På safari der kan man komme ud og se grisene futte rundt udenfor og have deres naturlige adfærd, løbe rundt i grupper og alt det der. De kan også se, at vi kører foder grisene, og når vi kører foder, grisene og søerne, så kommer de ud af hytterne, og der er noget aktivitet. Og hvis vi er heldige, så kan vi også finde sådan en lille fyr her og kigge på.